Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Superligaen er ved at blive afsluttet. Næst sidste spillerunde spilles søndag eftermiddag, og det er jo med 6 kampe samtidig. Så fuld gang i de danske Superliga-stadions. Det bliver en herlig eftermiddag at sidde og have tændt for sin radio. Men nu skal vi spille lidt på en af kampene. Kampen mellem Randers og Brøndby. Det er jo bronzemedaljer på spil, eller i hvert fald, sådan det vil ikke sige teoretisk, Randers skal oppe sig lidt i de sidste kampe, og Brøndby skal gå i stå, hvis de skal have en chance. Brøndby er altså sikker på bronze, men bare et enkelt point. Mikkel, Randers mod Brøndby, hvad for en kamp forventer vi os søndag eftermiddag? Man må bare sige, at Brøndby er kommet i gang. Også nogle af de kampe, som ligger lidt på vippen, dem vinder de i øjeblikket. Jeg ved ikke, om det er fordi, at de pludselig fik en ny bane, at de så begyndte at introducere nogle af de spillere, som ikke rigtig havde spillet, da banerne var deres egen bane var dårlig. Altså Julesager kom ind og begyndte at spille, Szymanowski også kom ind. Altså de andre spillere, Elmander, det var jo selvfølgelig et held for dem, at han gik i stykker, for nu har de fået Pukki op foran. Og det fungerer bare bedre. De har bedre fodboldspillere, de har bedre balance på holdet, når Pukki ikke skal løbe rundt ud på kanten. Så det er bare et rigtig godt Brøndby-hold i øjeblikket. Det man så kan notere sig, det er Akker ikke med. Og hvis det havde været i efteråret, så ville jeg sige stensikker Randers sejr, fordi Brøndby gik jo fuldstændig i stå, hver gang Akker ikke var med. Men de har også lært sådan at spille i de kampe, hvor han ikke er med. Han har jo nærmest haft flere karantæne, der er en skadesdag, det er jo lidt usædvanligt for ham. Men han har ikke misset så mange kampe, Akker, men dem han så har været væk i, der har Brøndby været relativt stabile og defensivt. Så det er et hold, der fungerer godt på mange lederkanter i øjeblikket. Jeg lød lidt på Akker i interviewet efter kampen. Han var ikke helt så frisk med de regler, vi har i Danmark og forhold til karantænepoint. Lidt anderledes end i England. Der kan man få et gult kort lidt flere gange, før man skal sidde udenfor. Som Mikkel siger, Brøndby måske sådan lidt favorit på den måde, det er stimen, de spiller i, men Randers skal jo op og vinde kampen for at holde det der spinkle håb i live i forhold til bronzemedaljerne. Kan man afspejle det i oddsene? Jeg ved ikke, hvad det er for en faktor, der har gjort det, men da oddsene på kampen blev åbnet, der var Brøndby ganske svage favoritter til 2,40. Men så gik det op for folk, at Akker har sparet sammen til gule af for mange strafpoint, så han er væk. Og der er 6 point og 6 mål i forskel. Kan Colin Todd motivere sit hold til at angribe? Og de skal jo frem, og de skal mose på. Så det er rent faktisk sådan, at Brøndby giver nu 2,65, og du får kun 2,5 på Randers. Så det er en meget 50-50-kamp. Men det sjove det er, at Brøndby altså startet som favoritter, og så ryger Akker, og så svinger den lige over den modsatte vej. Jeg noterede mig, at Brøndby er ubesejret i de sidste 6 kampe i Superligaen. De har kun tabt til Hobro siden marts måned. Det er faktisk den eneste kamp siden begyndelsen af marts, hvor de ikke har formået at score. Så når de scorer, så får de også noget med hjem. Ja, og der går ikke særlig mange mål ind. Jeg tror, den kan godt blive anderledes. Jeg tror godt, Colin Todd kan motivere Randers. Jeg ved ikke, om de kommer ikke til at få tredjepladsen. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men altså, det er også bare det her signalværdi, at på hjemmebane har de jo godt kunne mobilisere nogle gode sejre. Altså, de vandt jo klart over FC København, og FC Nordsjælland vandt de også klart Randers. Men så taber de så til Hobro. Nogle af de her store kampe, så tror jeg godt, de kan få lagt et fysisk pres. Og hvis Brøndby-spillerne ikke får tid og plads til at spille det spil, de gerne vil, det så vi lidt i første halvleg, synes jeg, mod Midtjylland, hvor de godt kunne. Jeg synes, de skulle have været bagud efter første halvleg. Jeg synes, Midtjylland havde været bedst også chancemæssigt. Hvis Randers kan lægge det her tryk med de her store angriber, de har en masse bolde i feltet, og så tror jeg godt, at Randers kan vinde den her kamp faktisk. Jeg har dem som svag favorit. Vi så jo også et hav af indlæg fra især Jonas Kamper her i weekend mod Silkeborg. Ja. Det gør, det er en anden modstander af Brøndby, men som du siger, hvis han kan få lov at slå de der 5-6 indlæg næsten per halvleg, som han gjorde forleden dag. Ja, lige præcis. Og ingen Akker derinde til at hætte væk. Ja, lige præcis. Og også bare organisatoren Akker. Det er jo ikke bare det, at han ikke er der som spiller. Han har meget kvalitet, men også bare, han holder sammen på det. De andre kigger tilbage. Vi har Akker stående dernede. Det betyder også meget psykologisk. Men jeg synes altså, Randers må bare ærger sig så meget, ikke, at de har smidt det her væk. På tidspunkt var de 7 point foran Brøndby omkring den her bronzeplads, og nu hænger de efter. Jeg tror, at de godt kan mobilisere nok til at vinde den her kamp. Til at vinde kampen, men der skal vel også, som man lige siger, målscoren, de har 6 mål forspring Brøndby, så en 2-0-sejr til Randers skal jo nærmest være et minimumsresultat for, at de kan have en teoretisk chance i sidste kamp. Randers slutter i Odense. Brøndby har så Esbjerg, hvor vi ved jo ikke, om Esbjerg har rigtig meget spillet for. Det er lige præcis det, man skal finde ud af samtidig selvfølgelig. Men de skal også investere, altså Randers. Der skal, som sagt, jeg tror, der skal 2 mål til minimum, hvis de skal have en realistisk chance. Ja, det er det. Og det er jo meget sjovt, hvis Randers er foran 1-0 og så stadig går efter det. Det er jo det, de skal. Ja. Men det er jo ikke sikkert, at de kommer til at gøre det. Måske er det også bare nok for dem at vinde over Brøndby og så sige, at vi slutter sæsonen godt af. Og du siger, at Randers nu også er svage favoritter, ikke kun hos Mikkel, men også hos bookmakerne. Ja, ja. Altså, når vi åbner i et odds, der hedder 2,80, og der er mange, der sikkert har lavet det samme resonemang, at de skal mase på. Akker mangler i forsvaret. Ja, de har stået ganske fornuftigt dernede, men hvis de nu bliver udsat for et massivt midtjysk, kronjysk pres, så kan det jo være, at
Brøndby tydeligvis ikke bryder sig om at spille i den region. Altså, Hobro har været deres grusomme ånder den her gang. Man skal jo ikke køre ret mange kilometer i 45 for at være fra Hobro til Randers. Så. Randers er så svage favoritter over hos Mikkel, og nu også, som Per siger, hos spillerne og oddsætterne, at justeret efter, at Daniel Akker fik karantæne, og Randers husker altså skal vinde kampen, hvis de skal bevare det spinkle håb, der er for bronzemedalje af Brøndby, altså 6 point foran, og med noget bedre målscore også end Randers. Randers Brøndby, søndag eftermiddag i Superligaen.